Arla Foods er et af verdens største mejeriselskaber med produktion i 12 lande og mere end 17.000 ansatte. Arla Foods er en global virksomhed ejet af danske, svenske og tyske landmænd, og som sælger mejeriprodukter til det meste af verden. Nu vil vi tage et kig på et af Arla Foods største danske mejerier, Rødkærsbro Mejeri, hvor der bliver produceret mozzarella. Velkommen til. Tak. Hej. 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 Jeg hedder Bjarke Jørgensen, og jeg arbejder her på Rødkærsbro Mejeri. Jeg er rigtig glad for, at I vil komme og besøge mig i dag. Jeg arbejder som driftsingeniør. Hvad gjorde du egentlig for at få en uddannelse som mejeriingeniør her? Efter folkeskolen, så har jeg taget en gymnasieuddannelse på HTX. Og så har jeg været et års tid i militæret. Og efter det, der har jeg så gået på universitetet, hvor jeg har taget en universitetsuddannelse som mejeriingeniør. Her på mejeriet, der producerer vi altså som sagt mozzarella. Og I kender måske mozzarella som to forskellige typer. Der er blandt andet de her friske mozzarella, som man køber i sådan nogle bolde, som ligger i sådan en lage. Og så er der det her revet mozzarella, som man bruger på pizzaer og i madlavning. Og det er altså udelukkende den her type mozzarella, som vi producerer her på Rødkærsbro Mejeri. Hvor meget ost producerer I årligt her på Rødkærsbro? Jamen, vi producerer faktisk rigtig meget ost her på mejeriet. Det er det mejeri i Danmark, der producerer mest ost. Vi laver næsten 70.000 tons om året. Og det er sådan et tal, der kan være lidt svært at forholde sig til. Men det svarer faktisk til, at vi hver eneste dag, der producerer vi så meget ost, som der skal bruges til at lave 2 millioner pizzaer. Så det bliver til rigtig meget ost i løbet af et år. Men nu synes jeg, at vi skal gå ud og se på produktionen. Men inden vi gør det, så skal vi have fundet noget ordentligt tøj til jer. Så fik vi jer i noget ordentligt tøj. Hvorfor må vi ikke have vores egen tøj på? Jamen, det er faktisk af hygiejnemæssige årsager. Det er vigtigt for os, at vi holder mejeriet så rent og pænt som muligt. Så det dur ikke, at hvis vi får slæbt nogle skadelige bakterier med ind på mejeriet. Så derfor så skal alle medarbejdere skifte til rent arbejdstøj, hver gang de møder. Og inden man går ind i produktionen, der skal man så også vaske sine hænder. Ja, nu er vi så kommet herud i vores terminal, hvor alle mælkebilerne de kommer ind, og så læser de den rå mælk af, som kommer ud fra landmanden. Hvor meget mælk modtager I sådan om dagen? Jamen, vi modtager faktisk omkring 2 millioner liter om dagen. Og det svarer faktisk til, at der hver eneste dag kommer omkring 60 tankbiler og læser mælk af. Så det er rigtig meget mælk. Hvad består mælken af? Mælken den består af en stor del vand, og så er der noget mælkefedt, der er noget mælkesukker, og der er en del protein, og så er der nogle mineraler og vitaminer. Mælken den bliver så her fra tankbilerne pumpet over i vores store silotanke, og der bliver det så opbevaret indtil vi skal bruge mælken inde i mejeriet. Hjemme i vores køleskab, der bliver mælken nogle gange sur. Hvorfor gør den ikke det her? Jamen for det første så arbejder vi tæt sammen med landmanden om at sikre, at kvaliteten af den mælk, vi får ind, den er så god, som den overhovedet kan være. Og for at være helt sikker på, at den mælk, vi modtager, den er ikke er sur, så har vi altid en medarbejder på mejeriet, som smager og lugter til mælken, inden den bliver pumpet over. Ja, og herover der har vi så bunden af de store silotanke, som I kunne se udefra, som er der, hvor vi opbevarer den rå mælk, indtil vi skal bruge den herinde i mejeriet. Nu står vi så her ved centrifugen, som er et udstyr, vi bruger, fordi at vi skal ikke bruge alt det fedt, som er i mælken, når vi skal producere ost. Så man kan egentlig symbolisere det lidt ved, at vi har noget sødmælk, som er den rå mælk, der kommer ind i mejeriet. Så kører vi det på sådan en centrifuge, som så deler den i fløde og skummet mælk. Altså en del med høj fedtprocent og en del med meget lav fedtprocent.
Når vi så skal i gang med at lave vores mælk til osteproduktionen, så blander vi cirka halvdelen af fløden tilbage i skummemælken. Fordi så har vi det indhold af fedt i mælken, som vi ønsker, når vi skal lave ost. Hvad gør I med det fedt, vi har til over? Jamen det fedt, som vi ikke bruger her på mejeriet, det sender vi så afsted til et andet mejeri, som så laver smør ud af det. Nu er vi så kommet herud i produktionen, hvor vi skal til at i gang med at lave mælken om til ost. Og inden vi gør det, så skal vi have mælken pasteuriseret eller varmebehandlet. Og det gør vi ved at varme mælken op til 72 grader. Og så holder vi den temperatur i cirka 15 sekunder, inden vi så køler mælken ned igen. Hvorfor gør man det? Jamen det er faktisk noget, man gør, fordi hvis nu der skulle være nogle skadelige bakterier i mælken, så kan man slå dem ihjel ved hjælp af den her varmebehandling. Og egentlig i stedet for at varme mælken op i en gryde, som man kender derhjemmefra, så kan vi her gøre det i sådan et pladeapparat, som det her er, hvor man egentlig varmer mælken op, mens den sådan strømmer igennem apparatet, og så bliver det pumpet op i vores ostetanke. Nu er vi så kommet herop til vores ostetanke, hvor egentlig selve den her omdannelse af flydende mælk til en fast ost, den foregår. Først så fylder man tanken med mælk, og så tilsætter man sådan en starterkultur, som egentlig er nogle gode bakterier, som går ind og sænker pH i mælken, som er nødvendig for, at man kan producere ost. Man kan lidt sammenligne det med det, der sker i en yoghurt, hvor man også tilsætter nogle af de her gode bakterier, som er med til at syre mælken og gøre den mere syrlig. Når så man har fået sænket pH, så tilsætter man sådan en løbeenzym, som er det enzym, der gør, at mælken den går fra at være flydende til at blive en fast masse. Den går man så ind og kontrollerer, om den har den rigtige konsistens. Det gør man ved at lave et snit i den her ostemasse, og så se, at der kommer sådan en gullig væske fra. Og den her gullige væske, det er valle. Når man har lavet den her kontrol, så starter man rørværket, som så laver en skæring af den her ostemasse, der gør, at man får skåret ostemassen ud i sådan nogle små terninger. Hvad sker der så, når man skærer i ostemassen? Jamen det, der sker, det er, at når man får osten skåret ud i de her små firkanter, så kan vallen trænge ud af osten, og man egentlig begynder at få separeret ost og valle. Bruger I så vallen til noget? Ja, vallen har faktisk en ret høj værdi, og det vi gør, det er, at vi kører den til et andet mejeri, som laver vallen om til pulver. Fordi i vallen, der er der nogle proteiner og nogle sukkerstoffer, som kan have værdi som tilsætning i andre fødevarer eller babymad for eksempel. Når så man har skåret sit ostemasse, så står rørværket og kører rundt i noget tid, hvor man giver osten tid til, at vallen kan komme ud af ostekornene, og man hæver temperaturen en lille smule, som også er med til at gøre, at vallen lettere kan trænge ud af de her ostekorn. Det valle og ostekorn, som vi så blev produceret inde i ostetankene, det bliver pumpet ind heroppe over os nu, hvor det falder ned på et langt bånd. Og i det bånd der er der en hel masse små huller, som gør, at alt vallen kan løbe fra ostekornene, så man får samlet osten. Hvorfor skal osten ligge her på bånden? Og i hvor lang tid? Den ene ting er, at vallen skal kunne løbe fra ostekornene, så man får samlet kun osten. Og den anden del, det er, at de mælkesyrebakterier, eller de gode bakterier, som vi tilsat inde i ostetanken, de får tid til at virke her, så de har mulighed for at kunne bruge noget af det sukker, der er i osten, og omdanne det til syre, så pH falder. Fordi når vi skal til at strække osten i det næste trin, så er det meget vigtigt, at pH eller syresgraden, den ligger på det rigtige sted. Nu kommer vi så til den proces, som rigtig gør mozzarella anderledes end fra andre oste. Egentlig meget af den proces, vi har set indtil nu, det er det samme, hvis man skal producere en anden type ost. Men mozzarella adskiller sig ved, at osten bliver strukket i sådan en strækker, som I kan se her bag ved mig. Så de ostepomfritter, der blev lavet over på drænbåndet, de bliver blæst herover i strækkeren, hvor der så bliver hældt varmt saltvand ovenpå dem. Og så er der sådan to snegle nede i bunden, der kører hver sin vej, som nærmest ælter det her ostemasse sammen med saltvandet.
Og det gør, at man får lavet sådan en helt speciel struktur i osten. Og det er grunden til, at der er salt i vandet. Det gør, at man ligesom får æltet saltet ind i osten allerede her, hvor der er mange andre ostetyper, som man, efter man har færdigproduceret dem, så putter dem i en saltlage, hvor de så optager salten derigennem. Hvad sker der med osten, når man strækker den? Jamen, det der sker med osten, det er, at man får, når man ælter og arbejder med osten, ligesom man gør i strækkeren, så får man dannet sådan nogle fibre af de proteiner, som er i osten. Og det gør, at det giver den her helt specielle struktur, som der er inde i mozzarellaost. Og det er også meget afgørende for den måde, den smelter ud på en pizza, og egentlig også kan strække på en helt anden måde end andre oste. Man kan sådan lidt se det, hvis man prøver at kigge ind i sådan en ost her, der er færdig. Der kan I sådan se, at den har sådan en helt speciel struktur af sådan nogle fibre. Og det er egentlig det, man gør i selve strækningsprocessen. Så får man dannet de her proteinfibre. Og efter at osten den er strukket, så kommer den ind i den her formstation, som former osten i sådan nogle blokke, som I kan se kommer ud her. Falder ned i noget koldt vand, som køler osten på overfladen. Og osten bliver så stille og roligt transporteret op igennem det her kølekar. Her der kommer de færdige oste så op af kølekarret. Og I kan se, at de bliver kørt på et bånd, som sådan kører hen til en stor robot, som tager sådan fire af de her blokke og pakker ned i en folie, så det bliver til en stor blok. Osten er på nuværende tidspunkt kun kølet i overfladen, og den er stadigvæk måske helt op til 60 grader i centrum. Så derfor er det vigtigt, at vi får kølet osten så hurtigt som muligt. Så på nogle bånd, der kører den herud til vores køletårn. Der er der noget kold luft, som blæser rundt på osten, der så gør, at man får sænket temperaturen af hele osten. Når osten den kommer ud af køletårnet, så kører den herind, og der er så en robot her, der putter osten på paller. Når osten så er kommet på paller, så bliver den kørt herud og opbevaret på vores lager. Her der skal ostene stå, indtil vi har taget en prøve af alle vores produktioner og har analyseret osten for, om den har den rigtige kemi og om mikrobiologien er i orden, altså om der skulle være nogle bakterier eller noget, som ikke må være i osten. Og det er nogle analyser, vi er nødt til at lave, inden at vi må sende osten ud til forbrugeren, som sådan en slags kvalitetskontrol af, at osten er i orden. Nu er vi så kommet ud i vores pakkeri, hvor der er nogle af de her store blokke, som vi så blev produceret inde i osteriet, som bliver revet til sådan nogle til revet mozzarella. Og herover der bliver det så pakket i en pose, og i den pose putter man også en bestemt gasblanding i, som gør, at der ikke kommer noget uønsket bakterievækst. Og så kører poserne på båndet herover til den her robotarm, som pakker poserne i kartoner. Og nu er vi så kommet til vores sidste lager, hvor alle ostene de bliver opbevaret, indtil de bliver kørt ud til kunderne. Ja, nu har vi så været ude og se produktionen, og nu er vi kommet her til vores testkøkken, hvor vi laver kvalitetskontrol af vores oste. Og som jeg har sagt et par gange, så meget af det mozzarella, som bliver produceret, det bliver brugt på pizzaer. Og derfor så laver vi også en del af den her kvalitetskontrol. Det laver vi simpelthen ved at bage en pizza med vores ost på. Og det gør vi i den her ovn, som er en ovn, der sikrer, at de her pizzaer de får samme temperatur og samme tid hver gang, sådan vi kan sammenligne dem med hinanden. Hvordan bedømmer I pizzaerne? Jamen, noget af det første, som vi kigger på, det er, hvordan osten ser ud på pizzaen. Hvordan den er smeltet ud. Der må ikke være steder, hvor man kan se, at der stadigvæk er sådan nogle strimler fra osten. Det skal være smeltet ud, det hele. Så ser vi på, hvordan den ser ud, hvor brun den er, og hvor store de er, de her brune blister, som er på osten. Derefter så ser vi, hvor godt den strækker. Og det gør vi simpelthen ved at trække i osten, hvor vi sådan har en gaffel ind, og så trækker op og ser, hvor langt vi kan trække, og så skal den helst kunne
holde ved i cirka den her højde. Den må ikke give slip før, fordi så er der ikke nok stræk i. Og det er lidt det her, der er det specielle ved Motorola, og det som den her strækkeproces den giver, at vi får dannet den her struktur, der gør, at den kan strække på den her måde. Og så til sidst, så smager vi så selvfølgelig på osten, om den smager, som den skal. Nu har I været med ude i produktionen og set nogle af de processer, som der skal til for at producere ost. Og I har set, at der skal bruges et løbeenzym, og der skal bruges nogle bakteriekulturer, altså de her gode bakterier, som er nødvendige for, at man kan få omdannet sin flydende mælk til en fast ost. Og nu er det så jer, der skal i gang med at arbejde med de her enzymer og kulturer.